Ehre, Blecke, yes, in Kento Storm und Willkommen till mitt Kordöme. Det nun min Beskyttelse och vor den Sammelstatus som Torsk, Gweite, Haufuhr och Rabber. Jeg har fulgt nøje med deres siden dere trådte ind i mit rige. Dere har alt for fint vejr og alt for gyde sol, og dette gør mig trist. Dere har ikke erfaret, hvordan vejret kan være her i mit rige, så hvis I rigtig godt humør en dag, vil jeg blæse op en ypperlig fuldstorm, og dermed vil alle blive sjøsyke. Dere spiser og drikker godt, og det bra. For svæklinger har jeg ingen fremtid i mit rike. Dette gør jeg Neptun, der blikke fjerst til medlemmer af min usøgte familie. Og husk, det den største ære at være på højde med Torsk, Kveite,